Okay, nu er du så ved at være igennem hele niveau 1, men der er jo altså 2 niveauer mere i naturlig slangekurs modul 1. Og hvis du vil have dem, så er næste skridt, det er simpelthen bare, at du registrerer dig som gratis medlem. Det gør du ved at klikke her på det her link. Lad os prøve at klikke med det samme. Så kommer du ind på min medlemsside, den hedder Personligt Overskud, og her indtaster du bare dit fornavn og din e-mail, og så siger du tilsend password, og så kommer du altså ind på medlemssiderne. Og de ser sådan her ud, og så det eneste du skal her, det er egentlig bare, når du er inde på Personligt Overskud, så kan du klikke på Naturlig Slankekur, og så har du hele modul 1, som ligger her, og der har du så niveau 1, dag 1, 2 og 3, det er dem du lige har gennemgået. Så er der så niveau 2 og niveau 3 og en afslutning, og så i øvrigt en introduktion til modul 2, og så har du i øvrigt også mulighed for at få svar på supportspørgsmål og så videre. Så det er i hvert fald det, jeg kan anbefale at gøre. Det kan også være, at du allerede nu siger, jamen, jeg vil egentlig gerne have det her på CD-ROM, jeg vil gerne betale med det samme og så videre. Så det eneste, du gør, det er, at så klikker du på det nederste link, hvis du vil betale for det, så kommer du ind til shoppen her, og der kan du så vælge at betale til download, så kan du downloade det hele, så koster det 325 kroner inklusive moms. Og vælger du at få det på video-CD, så koster det 375 kroner inklusive moms og porto. Og så klikker du simpelthen bare eksempelvis på video-CD her og indtaster dit navn og så videre, og så kommer den med posten til dig, foruden at du jo så får hele modul 2 gratis på prøve. Så når du betaler for den her, så får du altså hele modul 2 gratis på prøve, og den kan du så også vælge på at få på CD og så videre, eller du kan få det online med det samme og så videre. Det vælger du fuldstændig selv. Men det er i hvert fald de 2 muligheder, du har nu. Det er enten at oprette dig herinde på Personligt Overskud med dit navn og din e-mail, eller at vælge at købe det og få det hjem nu, eller få det hele leveret som videofiler til din computer til download. Du bestemmer fuldstændig selv, men jeg kan i hvert fald kun glæde mig til, at vi skal ses i modul 1 niveau 2, hvad enten det så bliver igennem CD-ROM'en eller inde på medlemssiderne, eller måske begge steder. Du bestemmer. Vi ses.